Okay, fell. Hvor mange skud kan han tage? Jeg ved det ikke. Jeg ramte ham med karen, og så går jeg hen for at skyde med ham. Ja, jeg skød ham 3-4 gange med ham, men han har fået 3 igen. Fuck. Jeg har ikke inspektet ham. Det er utroligt, at den ikke ramte ham det første skud. Og han var alene. Nej. Det var den sidste. Åh, gud. Nå, så du vinder lige.